Henrik Duer er tilbage for at hjælpe 6 ekstremt overvægtige danskere i et år. Jeg får en kop kaffe. Det er jo Henrik. Min gode ven, han dør, hvis der ikke sker noget om ganske kort tid. Og det eneste, der kan trække på for at redde livet, er viljestyrke. Kom nu så, ja. Og ændre livet. Det var sindssygt hårdt. Det kan jeg ikke mere. Kom nu, du kan godt. Kom nu, for pokker. Så mere dig. Kom nu. Ekstremt fedt. Ny sæson. Premiere tirsdag den 14. august på TV3 og Viaplay.dk.